Vi har tidligere set, hvordan vi kan definere begreberne cosinus og sinus ved hjælp af en enhedscirkel. Og vi ser her en enhedscirkel, hvor et punkt P er anbragt på cirkelperiferien, og linjestykket, der går fra O til P, altså fra koordinatsystemets centrum, ud til punktet P, danner en vinkel med x-aksen. Vi har set, at når vi ændrer på beliggenheden af punkt P, svarende til, at vi ændrer vinklen, jamen så ændrer vi selvfølgelig også koordinaterne på punkt P, og fordi der er den tætte sammenhæng imellem vinklen og punktets koordinater, så har man valgt at give koordinaterne nogle særlige navne. Således er x-værdien til punkt P, den har man valgt at kalde for cosinus til vinklen, og tilsvarende y-værdien for punkt P har man valgt at kalde for sinus til vinklen. Så lige nu har vi, at sinus til 30 grader er lige med 0,5, og cosinus til 30 grader er lige med 0,86603. Og vi har også set, hvordan koordinaterne og dermed cosinus og sinus, hvordan de varierer, når vi bevæger os rundt om enhedscirklen. Vi skal nu definere et nyt begreb, som vi kalder for tangens til vinklen B. Og inden vi lige gør det, så slukker vi lige for cosinus og sinus, sådan vi har mulighed for at få et godt overblik. For nu har vi bare punktet P og linjestykket fra O til P og vinklen V. Ideen er nu, at vi konstruerer en lodret tangent til enhedscirklen i punktet 1,0. Og det ser sådan her ud. Den blå linje her er altså lodret tangent til punktet 1,0. Så forestiller vi os, at vi forlænger linjestykket OP ud til skæring med den lodrette tangent. Og herved får vi et nyt punkt, som vi kan kalde for Q. Og måden, det er konstrueret på, indebærer jo, at x-værdien for punkt Q hele tiden vil være 1, hvorimod y-værdien den varierer, når vi varierer på vores vinkel. Igen ser vi en tæt sammenhæng mellem nogle størrelser. Der er en sammenhæng imellem vinklen og punkt Q's y-værdi. Og det er punkt Q's y-værdi, man kalder for tangens til vinklen. Og punkt Q's y-værdi, det kan vi aflæse inde på y-aksen. Og vi kan også godt se, at når vi varierer vinklen, for eksempel når vi nærmer os 90 grader, jamen så bliver tangens den bliver voldsomt stor. Og vi kan lige prøve at se, hvordan værdien af tangens den varierer, når vi ændrer på vinkel. Lige nu har vi altså en tangensværdi på 1,15, og vinklen er 49 grader. Og det, der sker, når vi nærmer os 90 grader, det er jo, at tangensen stiger voldsomt. Og her, nu har vi en vinkel på 89 grader, og en tangensværdi på 57. Det vil sige, at y-værdien den er 57. Og lige nok det ved 90 grader, der er linjestykket OP jo parallelt med den lodrette tangent, så derfor er der ikke nogen tangensværdi. Fortsætter vi rundt, så kan vi se, at tangens over i, når vi har vinkler, der ligger mellem 90 og 180 grader, jamen der er tangensværdien, den er negativ. Og så kan vi fortsætte hele vejen rundt og se, hvordan tangens den varierer, når vi varierer vinklen. Og vi kan godt se, at når vi nærmer os 270 grader, jamen så får vi igen den samme situation, hvor tangens ikke er defineret. Og vi fortsætter rundt og ser, at i intervallet mellem 270 og 360 grader har vi negative tangensværdier. Vi prøver lige her til slut at se, hvordan vi kan bruge lommeregneren til at beregne tangens. Vi kan for eksempel betragte vinklen 35 grader, og så snupper vi lige lommeregneren. Og taster 35 grader ind, altså vores vinkel, og finder knappen tangens. Og vi kan se, at vi får en tangensværdi på 0,7, står der i panelet, og det svarer meget godt med vores y-værdi derover til punkt Q. Så tangens til 35 grader det er lige med 0,7. Og vi kan jo lige for sjov skyld prøve at snuppe en vinkel, der ligger meget tæt på 90 grader. Vi kan tage 89,9 grader. Og der kunne vi jo se i animationen, at når vi er meget tæt på 90 grader, jamen så får vi nogle meget store tangensværdier. Så tangens 89,9, det er 573. Og vi kan lige til allersidst tage en vinkel over i, for eksempel i anden kvadrant, altså mellem 90 og
og 180 grader. Vi kan for eksempel tage vinklen 110, og vi kan se, der har vi en tangensværdi på minus 2,7. Vi trykker 110 på lommeregneren. Og tangens. Og vi kan se, at vi også her får en tangensværdi på minus 2,7.